eller sølv, så du kan give mig. Alt, hvad jeg vil have under din dronningsklæder. Dronningen tager nøglerne under hendes klæder og smider dem ud i havet, så de får medvind og sejler glade hjem. Dronningen er gravid og føder 5 måneder senere en søn, som dømmes senere. Jamen, glædens mand voksede op, men dronningen var yderst bekymret, fordi hun havde lovet ham væk til den hvide gam. Jamen, glædens mand spørger sin mor, hvorfor hun er så ked af det. Hvorfor er du så ked af det, mor? Jeg har lovet dig væk til den hvide gam, inden jeg vidste, at jeg var gravid. Du skal ikke være ked af det, mor. Gud, han sørger for mig. Den torsdag morgen kommer den hvide gam til dronningen og spørger. Mindes du, hvad du har lovet? Jeg sværger, at jeg ikke vidste, at jeg ventede i morgen. Gammen blev bort med et skrig. Jamen, da German er 15 år, bliver han lovet den fineste jomfru, nemlig en prinsesse fra England. German længtes efter sin forlovede. Han spørger sin moder. Mor, må jeg låne din firkamp? Ja. Så han sin forlovede besøg kan. Dronningen siger. Låner du min fjederham, ser jeg aldrig igen på den hvide gam, dig finde vil. Han flyver afsted og møder den onde gam. Den hvide gam siger. Jeg kender dig. Du tilhører mig. Lad mig flyve til min forlovede, men tag mig, når jeg vender hjem. Lad mig mærke. Lad mig dig mærke, før du flyver, så jeg kan kende dig igen. Han hugger hans højre øje ud og drikker halvdelen af hans hjerteblod. German flyver afsted, fordi hans vilje er stærk. Han når prinsessens kammer, dog blodig og bleg. Prinsessen tager ud i en sølvkam og rører hans hår, mens hun fælder et par tårer. Men hans hoved på hans skæbne var blevet så hård. German tog sin moder i forsvar. De ej min moder skylden, til hun ikke vidste, hvad hun bedrog sig ud i. Han flyver nu afsted højt til skyen. Hun flyver efter ham, og fuglene hun møder på sin vej, klipper hun sønder i to. Leder gør, men ham fik hun ej ret på. Hun finder dog Germans højre hånd.